Jeg begriber ikke SSF's forslag. Man kunne måske forstå det, hvis det sparede noget, og man kunne bruge de penge et andet sted. Men hvad sparer det, at mennesker skal gå rundt med lidelser? Og det kan være, at de ikke kan sove. Det kan være, at de ikke kan passe deres arbejde. Og man indstilles jo kun til operation, og det er absolut nødvendigt. Det vil sige, at man skal opereres. Så sparer der jo ikke noget ved, at alle skal vente. Men måske er det deres modvilje mod det frie valg, det handler om. Måske vil de ikke have, at denne valgmulighed lægger pres på det offentlige system. Men det er præcis det, Venstre havde succes med, da Lars Løkke indførte det. Og det vil vi fortsætte med, så vi fortsat kan få flere og flere igennem operationsstuerne.